Jeg står med den her fine BMW, der har haft et problem og lagt nogle fejl og sådan noget. Og især nu, det er blevet koldt i vejret, så har vi nu fået en ny turbo, og nu ser det ud som det hele kører igen. Jeg har lige været lavet de sidste kontroller, at den ikke lægger fejl nu, og olien passer og sådan noget. Så han kan komme ud og køre igen herinde lige den. Som man kan se, så har vi lidt af hvert i testerudstyr af forskellige mærker, og nogen er god til nogle biler, og nogen er god til andre biler, så derfor har vi forskellige ting, så vi kan lave alle bilmærker. Så hvis du har noget motorlampe, der lyser, eller en ABS-lampe, eller airbag-lampe, der lyser, så kan vi hjælpe med det i hvert fald.